Hej YouTube. Velkommen til Minecraft. Jeg vil lave en let's play. Let's play Minecraft bare. Ja, jeg spiller på survival, og der er ingen cheats og alt det der. Jeg har downloadet nogle mods, som der jeg har minimap for eksempel, og så har jeg... Nej, det er ikke sådan noget. Nå, så har jeg ikke minimap alligevel. Ja, det er da fed måde at starte på, lige midt i en skov med en hel masse køer. Det er cool. Ja, det er fint, Mikkel. Det er fedt. Jeg spiller med en speciel texture pack, som der hedder... Hvad fanden hedder den nu? Options. Kan ikke engang sige det. Nej, jeg har ikke engang det på. Nå. Ja. Næste episode, der kommer der nok op til fejl. Jeg havde virkelig kogen. Vel lidt, hvis jeg ikke har op til fejl. Så skal jeg nok ikke spille med den her texture pack. Så, nu kører jeg med en normal texture pack. For hvis ikke, altså, den jeg spillede med før, det var en HD. Og hvis jeg ikke har op til fejl med den, så kan jeg ikke se nogen blocks. Eller, jeg kan ikke se nogen specielle blocks. Men altså, det jeg sådan vil lave, eller opnå ved den her, det er nok, altså, jeg ved ikke helt rigtigt endnu. Jeg vil bare godt bygge, og så mit mål i hvert fald er at komme til det end. Men jeg er ikke helt den store miner, jeg er heller ikke særlig kreativ, så I kommer nok ikke til at se sådan nogle store, avancerede bygninger af mig. Achievement ting. Getting wood. Vi samler lige saplings. Kommer der ikke nogen saplings ud af dig snart? Ja, jeg optager midt om morgenen her søndag. Jeg havde lyst til det, så gjorde jeg det bare. Og min lillebror sidder lige ved siden af mig. Har jeg ikke nok træ? Jeg vil lige samle noget mere af det her. Ja, det er da spændende start. Samle træ. Det er nok det alle gør. Samle træ til at starte med. Hvad? Nok en kolliderer som træ. Det synes jeg ikke. Jeg synes træ er meget spændende. De er apfel. Ja, sapling, så får dig i. Så vil jeg godt have et nyt sted. Men jeg gider ikke samle det her. Bum. Lidt what the... You were not supposed to be here. Stop hitting me. Dropper du ikke engang noget? Fuck dig. Jeg har lyst til at gå i den ørken. Mig og Alex, vi startede med sådan spil på hans server. Så fandt vi et sandtempel. Og så kom Peter og ødelagde det hele. Nej, han ødelagde ikke det hele.
Vi starter bare på en ny en, og så boede vi et sandt tempel. Men det kunne da være mega fedt, hvis vi kunne finde noget, og så der var noget godt i. Var det det, jeg skulle lave? Det ved jeg sgu ikke engang. For det vil nok være på tide, at jeg bygger mig et lille shelter. Ja, jeg skal også have fundet mig kul. Men næste episode, der kommer jeg nok til at have installeret mine mods igen. Det vil sige minimap og Optifine. Det gør ikke rigtig andet, end man kan stream HD, eller stream, det hedder sgu da ikke. Det gør ikke andet, at man kan tage HD tester packs, og det, jeg kan godt lide den tester pack, som jeg havde på til at starte med. Den er awesome. Margarina. Boom. Men jeg håber lidt, at man kan høre lyden i den her. Det kunne man ikke i min test, så jeg ved det ikke helt. Har jeg overhovedet? Jo, det har jeg godt. Bare... Jeg kan godt have den på 25, hvis jeg kan det. Der. Og så en lille smule musik. Okay. Nej, det gør det ikke rigtig, Mikkel. Nej, zombier. Ti stille. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg har den på normal. Ja, det synes jeg også. Det fandt jeg lige pludselig ud af, men ikke kun. Meget. Nej! Hallos! Der var sådan ikke så godt. Nu vil jeg ned og hente den. Nej, ikke dig! Screw that! Eller nej, vel lidt. Jeg må ikke bande. Fordi det er ikke så venligt at bande. Og jeg vil godt tage den her sådan. Det skulle komme fra dig lige nu. Alakhara. Vel lidt. Alakhara, det er også bande. Det betyder Gud eller Allah er lort. Jeg siger Gud. Nej. Allah. Allah er Gud, altså. Nej. Jo. Nej. Der er kun én Gud nu. Det er bare forskellige navne, du udtaler. Nej, Mikkel. Margarina. Det ved jeg ikke. Men jeg glæder mig i hvert fald til den anden. Eller til 1,4, fordi der kan man lave pumpkin pie. Men det indebærer så også, at man har en kyllingefarm. Og man har en sugarcane farm. Hvis jeg var dig, så ville jeg kunne sende den langt væk på spawnord. Hvorfor? For grund af, hvis du dør, og du ikke kan finde tilbage. Så er jeg et røghul. Mere du ikke får. Nu skal du dø med den her. Jeg er sulten.
Der kommer også potplanter i næste update. Det er fedt. Så skal jeg have en masse små potplanter med dem der. Jeg synes allerede, de skulle det i går. Hvad? Og potteplanter. Jamen det er fordi, at jeg havde downloadet den pre-released version. Hvorfor så har vi godt det i en dag? Så du også bliver til det. Fordi det gider jeg ikke. Så smider du. Nej. Jeg kan bare ikke lide det. Jeg vil godt have en samler noget af dig. Du er rigtig fin. Skulle jeg ikke egentlig ikke begynde at lave et lille hidehole? Det synes jeg også, jeg skulle. Nej, jeg gider ikke bygge normalt hus lige nu. Men der er dejligt stille her efterårsvand. Fordi at mine halvsøstre, de er i Jylland, og min papmor, hun er i Belgien. Og jeg måtte ikke engang komme med. Hun hader mig. Okay, nu begynder... Tak for lort, Mikkel. Nej, tak. Jeg kan godt lade være med at være så kæmpe høj. Så skulle jeg til at lave nogle stentuner. Det synes jeg også ville være en god idé, Mikkel, men jeg har ikke rigtig ressourcer nok. Jeg er lidt forkølet, synes jeg selv. Eller det er jeg. Det er pisse til at være forkølet. Sådan. Jeg kan lige så godt også have noget jord, da jeg kommer til at farme en del. Jeg kan nemlig godt lide at farme. Men jeg kan også godt lide at cave. Eller mine, som man også kan kalde det. Jeg er bare ikke den helt store udforsker. Det synes jeg er lidt øv. Jeg synes, det er ligesom, der er ikke sådan, der miner så meget. Jamen, jeg kan godt lide det. Lad os lige få brændt noget iron. Og bare for at gøre det lidt mere fancy. Ved lidt, man skal kun bruge 4 til en workbench, ikke også? Jo. Dum. Skal jeg så være testet der og der? Nej, fordi at så kan man ikke åbne dem. Nej. Der skulle de ikke være. Margarina. Jeg elsker kage. Elsker du kage? Det kan jeg godt forstå, det kan jeg også godt lide. Jeg er lige ved på te-babies. Ja. Vi har lige næsten for morgenmad, så. Ja. Det må jeg også sige, hvis jeg havde en god computer. Ja, jeg har købt den her computer, som jeg spiller på for 7.000, tror jeg nok. Og hvis den er god nok til mig, så Det er sådan bærbar nord. Nej, stationær. stationær. Jeg har ikke nogen bærbar, Mikkel. Bærbar, det er bare lort. Nogle af i hvert fald. Det er den, som bare har. Jo, den er også dårlig. Ja, Mikkel. Fordi min bærbar, den er bare lort. Hvis du ikke har opdaget det.
Ja. Ah, fedt. Og i den nye update, der kommer jeg også til at... brew nogle poisons. Eller brew et eller andet, okay? Lad være med at kritisere mig. Fordi der kan man få en night vision. Jeg skal nok have dem på højre side, når jeg går ned. Der kommer der en night vision ting. Sådan så man kan se fuldstændig klart i mørke og natten. Det synes jeg er lidt fedt. Jeg spillede nemlig på Alex's. Det er sgu tydeligt. Nej, jeg vil ikke have dig. Hvor fanden kom jeg ned? Jeg kom ned der. Nej. Fedt nok, jeg har allerede fundet en cave. Okay. Meget sørgelig cave. Da der ikke er så meget i. Der er da fucking meget iron derovre. Iron, Mikkel. Ja, okay, for det. Iron. Lidt meget måske. Så kan jeg samle alt det gode. Jeg havde virkelig ikke at have min testerbag på. Nej, fordi jeg har ikke op til Find Mikkel. Ja, så kan jeg ikke se nogen bestemte blocks. Men lige nu går det bare ud på at overleve hele natten igennem. Jeg synes, det går rigtig godt. Det synes jeg også. Jeg har fået en boner. Jeg brugte lige ordet boner. Det vil du ikke vide, Mikkel. Nej. Nej. Nej, siger jeg dig. Okay, 2. Hey, pumpkin. Træthus, det kan jeg lige så godt. Sådan laver man ikke en hjelm, Mikkel. Jeg smider bare helt lortet i. Jeg skal ned og samle noget kul. Ja, så er jeg bare dårlig, Mikkel. Ja. Undskyld for det mørke lys, men jeg har ikke nogen torches. Nej, Mikkel, for det har jeg ikke tænkt mig. De skal ikke se alt, hvad jeg laver. Nu der kom lys. Hold dig væk. Jeg har ikke gjort dig noget. For fanden, jeg ser jo hold dig væk, ikke også?
kan den ikke, det er dansk. Ja, okay. Stay away from me. Og så kan den ikke. Det kunne faktisk... Det kunne være få update, så man kunne snakke til dyrene. Så Lalalala. ja, get away from me. Det gider jeg ikke. Mikkel, don't talk English. Why? You're not good at it. Okay. Trullalalalalal. Jeg vil godt lade hende sande til at koge over. Og så har jeg allerede brugt det hele. Eller... Au, lad være. Get away from me. Hvorfor fanden lever du ikke? Jeg laver lige en beacon. Så kan jeg se, hvor jeg bor. Du Hvis... står op på YouTube derude. Nej, men så er jeg jo så klog at lave en beacon til, ikke også, Mikkel? Hvorfor gjorde jeg det? Kom, du skal have ting. Så får jeg kun et uld af dig. Spis noget græs. Spis noget græs. Nu. Dumme dyr. Sig noget, der er mere græs. Kan man så også se den spise græs nu? Ja. Spis nu bare det fucking græs. Skal jeg dræbe dig? Det kan jeg. Så spis græs, ikke også? Men det er godt, du Spiser du græsset nu? Det er vist ikke alle, der kan lide dig. Kom nu her og spis dit græs. Dø. Dumme dyr. Det er dejligt for Nå, den store forjagt er begyndt. Tralalulala, siger jeg elsker dig. Nej, ikke helt. Nej, for fanden. Ej, du kunne meget for en sak på hjernen. Hvad? Men det er tralalulala, jeg elsker dig. Nå, den får Phineas og Ferb. Ja. Det er en god serie, for jeg selvfølgelig. Nej, det er det ikke, Mikkel. Nej, Vi ser det. nej, Jo, det gør jeg faktisk ikke. hvorfor sang du så langt? Fordi jeg så det, da jeg var lille. Du mener i går? Nej, der så jeg det ikke. Nå, men der kom det heller ikke. Au. Vel, jeg kan ikke lide at være hernede, når jeg ikke har... For fanden. Så finder du Iron, og så står man mere ting. Det her stadig ikke Iron, Iron. men Iron. Nu er vi gået hjem. Det skulle vi få det fra. Der var på den anden side. Men det er da dejligt, der er så mange pumpkins her. Du kan lave en pumpkin farm. Det kan man ikke, Mikkel. Kan du ikke? Nej, det tror jeg faktisk ikke, man kan. Jeg tænker, skulle du bare ind der, så kommer sådan en cheese. Jo, det kan jeg faktisk godt.
Du opdager bare ikke, vel? Nej. Tænkte jeg nok. Jeg tror, du skal til at have noget mad. Tror du? Ja. Det er godt. Har jeg ikke noget brændende med? Godt, du kan sgu da ikke brænde æble. Det er rigtigt. Fuck, jeg er dum. Hold nu din kæft, Mikkel. Normalt plejer jeg at spille på server, faction server og alt det der. Men lige pt, der er den server, jeg plejer at spille på, den er nede. Så går du far hjem. Ja, yeah. Det var noget pis. Arbejde. Men jeg skal over til Alex senere, så det bliver ikke verdens største episode. Jeg skal... Okay, den her episode, der vil jeg prøve at finde et får. Hvis jeg ikke finder et får, så bliver jeg sur. Hvad? Det ved jeg ikke, det finder jeg ud af, når jeg redigerer det. Okay, hvor kan jeg se den her? Derovre kan jeg begynde at se den. Der får. Ja, Ja, det er nu. ja. Ja, det var da en dejlig hurtig episode. Jeg skal bare lige få sat Au. Ja. 3 år. Haha, for fanden, for mange får. Ja, så går jeg hjem, og så siger jeg tak for i dag. Han er vores dag. Han er vores dag. Nej, det er ondt, Mikkel. Jo. Fordi så skal man jo sige, få en god dag. Bare. Skal jeg også lave en seng? Ja. Så vil jeg slutte af. Det var dejligt at lave den her episode. Husk like, subscribe og del. Så jeg kan få nogle flere subscribers. Skriv ned i kommentaren, hvis der er noget, I godt vil have, jeg skal lave, eller det. Og hvis det er for besværligt, så gider jeg ikke at lave det. Så vi ses YouTube.